Jeg knytter begge mine hænder i hver sin modstand. De løfter sig langsomt hen over luften, der bærer linjen frem. Assakka iqillugit imminnu takerlerimik noqillugit. Arrittumik qaffakkiartuarput silaannakkut qummut titarneq. Denne langsomme dans qitimmik arrittumik siumukarusartoq. Avannamut, jeg rejser nordpå. Inneq for ild. Soq, spørger du hvorfor? Ayya, ayya, ain't no more. Anissa, for let's get out of here, out of the EU, out of Denmark, out of Africa, out of this Neverland, rundt om nordspidsen for mundingen af passagen, for vest, øst, det hele opløses i et nådestød. Bum! Goodness grace. Er det bedre at blive en robot, der ikke skider eller drikker vand, men har følelser som en stor sø? En stor potte, et nyt omdrejningspunkt, galakserne fjernt fra dette land, et søjlehjem. Vi lander ånderne her og spørger tarot. Op til siden, og nogen slipper varmen. Det er nedefra, det oversete kommer. Så slip det hellere, og igen. Qummut, animut, giak alladana aniatikka. Adaniguna tagunaqangitsortut takkuttartut. Immaqami iperannaqaanni ammalu suli. Silami. Gungip nunadanni. It's breaking point. Mikrofoni tiullugu. Inuit agornani nipittamalat. Allat kiinanni isanni najuaqarpunga. Illit isinni ikkat ungadanni qaqqat mallillu qaararfianni nipi nutaaq ini alla isit bigat. Kinnat faces up, waving kids. Qalibatit nudat. Siunissami kammalat. Una taallaq ataasaq. This poem and the music. Nami allamik uqaasissat. Above my forehead and over the ocean, from the eye inside the ball, the meticulous, stupid brain, looking and searching, listening toward the inside of human politics. Qammaqavani, immapqulani, silannab avadanit, isip iluanut. Isimma qavani qa. Isimmaqavani assit sarsuapput alapput alasuliatut. Akram Satari, Letter to a Refusing Pilot 2013. Qamma qavani. Inip igai ulikkaarlugit. Sorsunnermut naaqarpugut. Make love, not war, sagde vi engang.
Exactly, just like the moving pictures. Sarsuaputamalat Inuit, Black Market International, Inuit Dago. Det er nemlig kødmarkedet and the food market, of course. Verden, der bare ikke vil gå i stå. Vi dissekerer det hele, vender verden på hovedet. Nej, på taget. Vi puster luften op med gas i en beholder og små plastikposer. Rema, her kommer jeg. Ingen Botox til mig. Er du gal? Jeg er grønlænder. Tag den, whoever. The universe is not ending, Lee. We all love you, as you love all, and love us. Nevertheless, you love life more. The hawk is taking off. The refugees fleeing the war, everything's getting closer. It is not only the water rising, taking away hope as if the ice, shedding ice, shake things on earth. It is our stupid waiting. We have too much fear. It is a US standing, Russia standing, Turkey standing, Iran, France, Germany, Denmark, Sweden, Norway, Korea and Japan waiting for that rare uranium extracted from Greenland. 2020, Isivut, Isiginnarummut, Nippusimaput. And our eyes are glued to the screen while we turn into the water people of Earth, Terum. Er der et kort, et rutekort på landevejen, eller hen over isfjeldenes lag af moræne, din GPS under strømledningen, så har du måske svaret ikke, eller ikke svaret. Rulanit inuner isigalugu. From a bird's eye perspective, så er vi alle hernede og begynder virkelig at se det autentiske ovenfra. Inuit Atlet, Galatlitrallunat, de grønlandske danskere, som virkelig er de andre, også de andre, the others. Sort uagut. Is there a mathematical system to be learned or unlearned? Der er for mange tomme huse, jævnfør Madame Nielsen. Ja, og for mange forladte kirker i Danmark, og det blæser for meget. Og forsamlingshusene, højskolerne, Grundtvig eller Kirkegård. Angakgård, Babik. Henrik Lund er blevet væk. Vi er ikke for mange her. I Nanortalik er der én kirke, og for mange huse. I Uummannaq er der én skole, én kirke og for mange tomme huse. Hver dag er en umulig rejse gennem vinteren, iglotelte eller human sult. Og en sikker, langsom død kommer nummer
kommer båd, kommer tog gennem den globale verdens tikken. Min gennemsigtige hinde er blændet, et forkert maleri, der omslutter sig selv, en for stærk sol med sorte pletter, og jeg er omgivet af en usynlig mur, dannet af herrer. Konventioner er gjort af regler, som kannibalismen giver den anstændige ret til forhandling af reglerne, ligesom en revidor ikke nødvendigvis er en Eskimo. De findes ikke længere. Beating beats, spiritual. Beating hands, stitching, sewing. Spirited signs, unthreaded ghosts. Min jord i Arktis er Isittumi nunap Issua Dassa uanga Issora, soil on Arctic lands. It is, as you know, my body of soil. Så dogndyret kalder dogndyret Arktis, Arcticus, hvor dolor og doloros er. Svampens langsomme egenskaber, det forvildede, eksotiske, druknede Nibisab immoa, stenbiderens mælk. Tidens utvivlsomme graven i forrådne jord og langsomt voksende rødder oven på den sovende skov. Arcticus drømmer, at livet er mikroskopisk forbundet med solens hurtige skift til langsomme sorte og blå vinternetter, der rækker langt ind i foråret. Og så sommeren i evigt flux, hvor blåklokken viser sig en dag eller to gennem min revne på klippen. Jeg ser der blåklokke i luftens sekundklare stop. Rød og blå på Qaqqabqavani Gumaqaqqago, et sted midt mellem Asiat og Manummiut i 70'erne, da jeg var gammel på randen af døden i det smukke Unnullerangat Nillertilarsimalluni. Jeg traver gennem blødt mos oven på vand, der siver op og ned, op og ned. Det hviler så stille. Waiting, diving, rising. Venter på den første nattekulde i juli. Qakhunnisaq unnuami marlu qaffaleqpat tinusutut seqiner mutsalluni takhillerssumi. Så falder natten, endelig falder lyset væk i horisonten. It's gone, and your side gets blue over det flade, der hælder med solens sidste buer og sitrende vælven. Rækker op som søjler, hvorfor hedder det brændingen på dansk? It's soil, moist, damp, sleeping underneath my feet. Arcticus Dolores. Sneen render. Det vider ud og gør dig blind. Det bløder og smelter, indtil det fryser til kuldevæsens smerte knager. Tænker du salt, sort sne og havet hvidt i gråt og rødt? Hvilken farve er det, dette noget i en lille blå planet? Et lys i en kugle, der består af aktinoider. I en tanke hører du hvalernes tyste lange sang længes i kor. Ingen af dem græder så længe. Menneskene hører, de hører ja, uden at lytte og agere. De kan ikke bevæges som fastfrosne stadier i en opadgående strøm, der sidder fast i sit eget blik.
Når den rammer baglæns som harpunen og sprænges indenfor i buen, dør øjeblikket, saltet, verdenssaltet, vandet i sproget. Hun fryser i saltet, i den tynde luft. Lyset sænkes ved algernes død, denne stræben og hin. Hulken i grådens uhørte Hånden holder lyset oppe. Stjernen fryser til punktet, her hvor vi varmer den i blikket. Vi ser dig, kuldevæsen. Frys, frys, nu til. Frys til is, vort kuldevæsens sne. Vær blid på øverste etage, de skønne algers bolig og solens varme hug. Kuldevæsen, knus kun saltet, ikke lyset nu. Det smerter endnu. Jeg pines stadig i mine knogler inde under støvet. Jeg våger stadig over alle organismer, de lever og vonder sig i søvnen. Det skal gøre ondt endnu under denne genfødsel. Mine knogler skal knække, og vandene skal bløde. Mine blomster, se, her er de. Mine mennesker fryser, de er billedet på mig. Jeg er Arcticus, og ikke alene. Jeg skal fremmane tiden som et menneske, og aldrig ved hjælp af deres Tea Party. Så glem nu så ikke dit elskede liv efter dette. Det grønne skyder frem mod lyset gennem røddernes lange arme. Glem de kunstige blomster, for hvor vil de være efter dette? Skal de gøres til endnu en gang foran vinduet og pusses for solen? Vil du stadig lægge dem på min grav efter dette? Sætte gitter for, så de aldrig når havet. Havet vil stige, ikke herfra, men længere nedefra. Subarctic, Arctic. Vi kommer til at grave sne længe. Den grå masse uden næring. Vi kommer til at være døve i stormen, som den vi ser på skærmen nu. Det sværeste, som ingen ved. And a cold response will make it. Militæret vil opdæmme strømmen, forhandle soklen eller tage den, bygge hegn om den. Det grå ligner en blå slutning under støvregnens tåge. Skal vi luge den ud? Denne sidste plastikblomst, der aldrig visner. Eskimos sont esquimaux. Arcticus dolores. Min jord i Arktis. Isittumi. Nunanni. Issora.